Jeg er buset, jeg er suget. Baby, jeg vil ned og ramme bunden. Jeg forstår ikke, hvorfor du lige skulle fucker med mit hjerte, få mit hjerte til at gå i gå i Jeg råber fuck det hele, flyg en kæmpe jord. Jeg hedder Tamim Fazli. Mit kunstnernavn er Fazli. Jeg er oprindelig fra Afghanistan, og jeg er 27 år og laver musik. Jeg har ikke lige rigtig et genre for det musik, som jeg lige præcis laver. Men jeg kan rigtig godt lide at mixe sang og rap med hinanden. Og jeg kan rigtig godt lide at bruge noget af det old school, blandet med lidt new school, hvis man kan sige det på den måde. Jeg elsker R&B, soul, typer som Anthony Hamilton, Stevie Wonder, selvfølgelig Usher, alle mulige forskellige typer. For jeg er sur til jeg falder om, og jeg buser til flasken den er tom. Bliver ved til natten den er om. Lad det komme, lad det komme, lad det komme. Endnu en dag hvor jeg laver også rap, man kan jo ikke lade være. Man er jo vokset op med Tupac, Biggie og de forskellige også. Jeg laver lidt af det hele, men min primære hovedprojekt er sang. Det er lidt svært at kunne holde sig til det enkelte genre. Så jeg kan godt lide at eksperimentere rigtig meget. Så der kommer lidt forskellig musik ud i forskellige genrer. Men primært kommer det til at være noget R&B soul. Men man får sin inspiration igennem det musik, som man hører. Det, som der blev lavet i forvejen. Og samtidig med det, som du selv ser til hverdagen. Altså, du har jo alle sammen lever sit eget liv, kører sin egen bil, kører sin egen vej, ser forskellige ting. Og man kan jo ikke lade være med at implementere det i sit musik, når man så egentlig får lov til at lidt hjerte, hvis man kan sige det på den måde, ikke? Altså, jeg vil sige, at grunden til, at jeg sådan rigtig jeg startede på det, min far er en sanger selv, og laver afghansk musik. Han er rimelig stor blandt afghanerne, vil jeg sige. Men jeg tror genetikken kommer derfra. Men det var rigtig min storebror, som der begyndte at lave musik og producere musik. Og der måden det hele startede på, det var mere, han begyndte at lave beats. Og jeg begyndte bare at sidde og lytte til hans beats. Og fordi at jeg har delt værelse med min bror i 21 år, så kender jeg ham så godt. Så jeg vidste bare, om han var glad, eller om han var ked af det. Og det kunne man høre via hans musik, og jeg kunne bare forestille mig historien, når jeg bare hørte de her beats her. Og så på et eller andet tidspunkt, så begyndte jeg bare at skrive til det. Altså som mine egne tanker og mine egne følelser. Og så kunne jeg se, at det var faktisk en rigtig, rigtig god måde at have en terapi på med sig selv, uden at bruge en masse penge på en psykolog. Hvis det er det, man har brug for, ikke? At lave musik, det giver mig en rigtig, rigtig stor fornøjelse. Jeg elsker hele processen ved det. Jeg elsker, at man kommer på ideen, og man skal til at skrive det ned, og man skal få den her gåde til at løse den her gåde, hvor du ved, man har en masse forskellige muligheder, og hvordan det er bedst muligt at komme frem til selve slutlinjen. Og ikke nok med det, men at få det indspillet, og kunne høre det, så kan man altid, fordi en ting er, når man bare tænker det, en anden ting er, når man så hører sin egen stemme, så ved man, om det er no-go eller go-go. Og så selvfølgelig at komme ud og optræde. Og stå på en scene, det er så mange følelser, der går igennem ens krop. Det er nærmest ubeskriveligt. Der er mange, der prøver at beskrive det på den ene eller anden måde. Så nervøs som man er, lige meget om det er 2 personer, om det er 1000, eller hvor mange det nu står foran, så er det altid, du ved, man viser sig selv. Altså, men det er jo en meget personlig område for alle artister, deres musik. Men jeg nyder det. Altså, jeg kan rigtig godt lide at se folks reaktioner, og jeg respekterer folk, hvordan de føler omkring mit musik, og det er dejligt at se, at du ved, at der er så mange forskellige mennesker med forskellige smag.